velkommen til min allerførste Minecraft video inde fra Helte PvP. Yay! Yay! Woohoo! Ja, som I kan se, har jeg spillet det sådan. Ja. Her jeg vil lige vise shoppen og buy og alt det der. Nå, i hvert fald. Her i shoppen, der kan du købe lidt diamond armor. Det ved jeg ikke helt hvad. Her kan du købe gaps og flame. Her kan du sælge guld. Her kan du købe pots. Og så her kan du købe alle mulige enchants. Det er i hvert fald en normal spilbutik. Så i hvert fald også fået en Teamspeak. Og så bare fredag. Herinde er der info, regler, personale. Det dagens prutter. What the? Regler, kan du sige det? YouTuber, kriller, Tobisser, YouTuber, altså. Ja. Gud. Ui, de sælger godt. Og repair. Men i hvert fald gangster, skurk, helt, Gud og Superman. Så lige warps her. Nyeste donationer. Ja, donations. Mange tak. Ja, ja. Det kan man bare ikke se, hvad. Er det vand derinde eller sådan noget? Vi kan lige hurtigt tjekke deres bio ud. Her ranks. Så er gangster, skurk, helt, Superman og Gud. Så er der in-game penge. Der er 10k for 50 kroner. Og her er der 5k for 25 kroner. Så er der rank opgraderinger. Fra gangster til skurk. Fra gangster til helt. Fra gangster til Superman. Fra skurk til helt. Fra skurk til Superman. Fra helt til Superman. Fra helt til Gud. Fra Superman til Gud. Men jeg tænker da, at vi lige vil PvP lidt. Jeg havde allerede gear. Og sådan der. Jeg er ikke lige den bedste til PvP. Synes jeg i hvert fald selv. Ja. Det er i hvert fald min mening. Gå væk. Eller kom her. Havde han ikke gensidigt back? What? Nej. I kan også skrive sådan her AutoKit. Ja. Og så har jeg slået til, så det er derfor jeg hele tiden får kits. Det kan godt være, at jeg ikke taler så meget, men hvis det er ikke gerne... Ikke gå væk. Hvis det er ikke gerne vil have, jeg sådan sætter noget musik ind. Det behøver ikke at være sådan særlig højt, men det er bare lige, så når jeg ikke taler så meget. Satan. Ja, for pokker. Jeg er ikke så god til PvP. Ja. Der. Nej, okay, du vil ikke team. Der er ikke en, der vil team. Oj. Vi finder lige hos en teammate. Vil du team? Okay, han vil gerne team. Det vil han bare ikke. Så ham tager jeg med det bare lige. Godt og grundigt snak med. Okay, han vil ikke team alligevel. Nå, det var noget.
Og det kan være, fordi jeg har lavet nogle videoer, hvor der så ikke var noget lyd på. Men der så ud som om jeg buggede rigtig meget, men det gør jeg ikke. Altså bare lige for mig. Slap af, ham der er en hacker. Ellers er det bare mig, der er dårlig til PvP. Ja, jeg tror nok, det er andet. Okay. Ja, det er det. Safte water. Eller hvordan man skal sige det. Det er sgu et godt navn. Safte water. Det må jeg sgu give ham. Så, nu flækker vi ham. Han har så mange kills. Gå væk. Det er bare skills. Nå, som I kan se, har jeg også et team. Og det, man skal gøre for at lave team, det... for satan, mand. Du skal satme ikke dræbe mig. Kom så. Nej, jeg troede jeg hjalp mig. Nå. Man skal skrive sådan her team. Så er team opret, altså navn, team inviter, team kick, team accept og team forlad. Ja. Alle dem, der gerne vil snakke over TS, kan bare join den der ts.heltepvp.dk. Men jeg tror, det var alt for den her video. I må meget gerne subscribe, og så like, eller dislike, og så skrive i kommentaren, hvad I gerne vil have, jeg skal gøre, eller hvad jeg skal gøre bedre. Så vi ses. What? Sådan der. Hej hej.